Halløj, og velkommen til. I dag der spiller vi med Nufi igen, og det er lidt tid siden. Han er gået på her i weekenden. Jeg ved ikke lige, hvad han har lavet. Men han er tilbage, og vi spiller nogle games, og vi mødte rigtig mange bots. Sådan at vi faktisk ikke helt synes, det er sjovt. Altså, det er sjovt nok lige at møde en bot en gang imellem. Det synes begge to, der griner nok. Men hvis man møder sådan 10-15 i et game, bare, altså... Eller bare for 10 mødte vi i hvert fald i et game, eller ser vi på, og så at det er ikke bare, det er bare dem, vi møder. Så er det jo sikkert andre også. Ja, lidt meget, føler jeg. Eller noget. Der skal gøres en eller anden ændring ved det. Jeg ved ikke lige præcis hvad, men et eller andet skal der gøres, føler jeg i hvert fald. Men vi har simpelthen nogle games med det. Men inden I får de clips fra de games, så må I gerne bruge min kode herinde i itemshoppen. Der kommer nok en masse Halloween skins, og sådan noget, dem I gerne vil have, så må I gerne bruge min kode. Og så må I også gerne like videoen. Og subscribe på kanalen, hvis I ikke allerede har gjort det. Lad os komme til videoen. Derinde henne. Ja, jeg skal lige have min slotgun ind. En rigtig slot. En hvad? En min slotgun? Jamen ja. Det er den, du skyder hos med. Ja, præcis. En uden. Hvad? Okay, her, to mand. Også en her. En ude her. Er du Gucci? Ja, Gucci hvad? Jeg er lige... På røven en fisk. Nej, det er jeg ikke. Jeg spiller som en bot. Friends. Hang match. Kom ind. Han tanker simpelthen. Jeg har jo lige masser af match til at gøre alt muligt her. Jeg gemmer mig lidt i marken her. Jeg håber på, at jeg lige kan finde et eller andet bøvl. Tak. Oh shit. Nå, jeg lige skruer bag fra bålet. Men så skader min shotgun bare én ting. Jeg skiftede over på min Jeg gemmer mig lige lidt i mange her. Skiftede du over på min pistol, så den var af min shotgun skader. Jeg har ikke fået indhørt den. Har han set mig? Han prøver en razor. Nej, han er lige her. Han prøver... Han har fanget mig en kone, han ved det bare ikke. Så han går til razor? Nej. Han har skjort. Åh, kom igen. Dang it. Han har masser af skjort. Nej. Easy clap. Very easy. Kommer sådan en anden. Wait, jeg var enig. Wait, what? Okay, det er en bot. Det er botter. Det tror jeg måske, men der er flere endnu. Okay. Nej, 100 det var botter, det der. Ja, det der var jeg. Der er stadig flere. Jeg synes virkelig, det er nederen. Ja, der er lidt for mange. Det er fandme nok, hvis der lige mangler en til at fylde en lobby op eller sådan noget. Yeah. Men, okay, det kunne ikke... Det er også en bot, det der. Ja, det tror jeg også. Jeg synes, en SMG er faktisk bedre at have. Ja. Yeah. Okay. Det vidste han ikke selv, hvilket gå helt eller hvad? Ja... Dang it. Kunne være kønt, hvis du var blevet one-pumpet. Ej, men nogle gange der skal man lige gå efter de der lidt pænere ting. Spektakulære? Ja, det kan du godt kalde det. Helt det mener jeg. Nå, for helt det fisk, jeg troede bare, jeg var på min der er en derude. Ja, der også. En bot. Yeah. Ja, det er en bot. Oh, wow. Det er no-scope potential. Okay, jeg har ikke skud. Yeah. Ej, dang it. Ingen gang til. Vent, lad ham lige gribe den her. Han går ind i næten. Jeg tror måske, det er en bot nu. Det kan være, han har shotgunskud til mig. Det havde han. It's no bot. Så begyndte han at bandere. Ja, ja. Jeg har fundet en bot mere. Han har sat en væg, og så du... Ja, jeg har fundet en bot mere. Oh. No scope? Ja, det er bare en mal snipe, men han bevæger sig lidt mærkeligt. Det er svært at snipe bots. Ja. I har et eller andet mærkeligt bevægelsesmønster. Okay, nice. Altså, man kan ikke rigtig predict den måde, de går på, så det er rigtig svært at snipe bots. Men nu er det. Ej, det er ikke en bot, han er ikke ringe. Jo, I don't know. Det er lidt ondt. Lad mig ind... Nå, har du fået ham? Hans venner her med mig. Åh, nej, han skal ham her. Han nok. Ah, så dukker han der. Så er det Og det er ikke min. Han bliver lidt ude i stormen nu. Han skal ellers. Nice.
En tilbage. Han er over i tårn over syd. Max Rockets. Fyr på det nederste. Nu er det også det, jeg tænker mig. Så må jeg bare snipe ham også. Ja. Han har et pika. He peaked too much. Altså, hvor mange tror vi, at de her kills er bots? Over halvdelen. Ja, det... Begge mine var i hvert fald. Det vil jeg gerne se. Ej, der var en god chat af dem, det... Det er lidt for mange nogle gange. Jeg ved ikke, altså nogle gange der føler, at man kommer ind i lobby, så er der bare ingen. Og så andre gange, der kan det være. Så møder man bare sådan 10 bots. Og der er jo sikkert flere end dem, man møder også, altså... Ja, ja det, jeg synes, der er for mange bots. Ja, der er lige lidt for mange, vil jeg gøre det. Der er nogen, der lander her sammen med os. Jo. No-scoped en. Det er C-tør. Af en eller anden grund, jeg ved ikke, hvorfor det er altid... Han kommer væk, så jeg tror, man er bots. Jeg no-scoped en i går. Nej, jeg tror ikke, man men det var så. Det var så også bare på 2 meter. Jeg havde ikke andet våben her. Ja, mit var for 3, så ja. Det er lidt bedre. Ja, mit det var til at, til at vinde gamet. Nå, okay. Ja. Er det også værre? Jeg kører folk nu. Der er nogen vest. Oh shit, ja. Der er nogen skudt til mig. En bot. Ja. Ja, han har sådan et to, navn med 2, og så... Ja. Hvis de har tal efter deres navn, så er det ofte bot. Jo. Ja, hvis det er under 99. Ja, observerer lige her nu. Jeg tror, det er en bot. Det er en bot her med også. No scope. Han kan ikke ramme mig med en pl- Nej, det er ikke hans teammate. Han blev også bare nok. Nej, ham hernede, han blev første. Fandt teammaten. Han blev død på et skud. Ja, det er også en bot her. Han har skjold, men han rammer ingenting. Han pikker ikke mig! What? Okay. Det er da absolutely fucked, mate. Det er ikke en bot. Altså enten så var det en rigtig dårlig spiller, eller så var det en bot. Be en bot. Men de plejede ikke pickaxe. Jeg gider ikke have nogen AR. Ah. Det er ikke mig. Bare næsten G eller andet, eller en sniper. Så behøver man heller ikke en AR. Jeg er gået over til at prøve at se, om jeg ikke kan forbedre mit snipe end game. Ja, okay. Der er to, altså der er to i mig. Ja, den ene falder ned. Okay. Jeg blev sniped. Så det der med end product. Ja, men jeg stod ikke stille. Det var simpelthen bare godt snipe det der. Hvad er han inde? Han er under. Det er ikke kønner. Godt, ikke du kønne. Så det der med dit end product. Jeg prøvede engang at snipe ham. Nå, men du blev sniper. Ja, jeg løb. Nå, er du heldig. Det tror du lige med. Okay, han tænker bare. Ja, stikker en heavy sniper, så. Ui, en trap. Du har medkits, er det ikke? Jo. Han er bare lidt så. Ui, han er 8 HP. Fik jeg ikke ham? Åh. Oh. Oh, nu står man trap. Se, det er selvfølgelig uheldigt. Nej. Så var jeg, hvis det gør, at det var en... Ej, det er uheldigt, det der. Men han er død om det. Nej, ja, han er mere med kæft. Ej, det er... Ja, okay. Jeg tænkte, det er en trap. Derfor er jeg sådan stående på den. Og så tænkte jeg, shit, det ser rød ud. Så rød gennem ham, så vil jeg se det. Det er selvfølgelig uheldigt. Det er det, som det handler om. Altså, man skal konkurrere mod andre. Ellers kan jeg lige så godt sidde og spille Pokémon. Altså. Det er det. Det er også hyggeligt. Jamen, det er det. Der er det i hvert fald formålet. Der skal jeg kæmpe mod træner, som ikke er virkelig. Hvad fanden? Hvor der var kommet? Hvad fanden? Så er kraftet med en, der... Gjorde du ikke noget med det der? Det gjorde han mod dig. Hvorfor kan man ikke bare spille kun mod bots? Det kan bare lave custom game, så kan vi godt. Bloom? That bloom. I found him. Man, ja. Igen, jeg bliver sniped. Good, du stikker den. Nope. Du good, du stikker den. Jeg stikker den. Jeg mener lige op, before we go. Han er nokt. Dark Zero 15. Jeg blev skudt efter et eller andet sted fra. Det var på det. Okay, hans ven sidder simpelthen derude. Okay, det er ikke klar. You are Magic Jackie. Det er igen. Altså navnet, det er jo...
tror lidt, det er en bot også. Prøv lige at komme herover. Jeg ved godt, hvad solen er en vej, men... Ja. Du skal lige over se huset. Af bandager. Jeg har bandager på mig. Af paller. Logjam. Der er rigtig mange. Nu tager jeg bare lige den her, det her, på den her. Hold op. Og kig, der er også ind i huset. Eat it. Er du sidste mand eller hvad? Ja, jeg tror. Nice. Pas nu på med den der, inden jeg får den i øjet og dør, Nufi. Nufi, jeg skal jo her. Ja, du fik, ja. Nej, men derfor kan det der godt gå under lige en arm 23. Jeg kan tage næsten et. Oh shit! Hvorfor er jeg så skidt lige nu? Og hvorfor rammer han shotgun skud under min netop? Fordi det er sådan, shotgun fungerer nu. De lå. De nok. Og den anden er lå også. Med mindre end. Et hoved. Kan jeg få dig op her? Jeg kan godt. Åh, oh, oh, det var fordi det laggede, der var en bag dig, men det var dig. Åh, oh, shit, mand. Du havde at se det. Jeg skulle også lige til at sige, der er nogen løber dernede, det er en sommer. Det er bare en sommerfugl, der er 10 tilbage. It's a summerbird. Summerbird. Og der. Er det en bot? Det er måske en bot. Det er altså en cyborg. Hvis han kan høre os her, og vi ikke... Og han ikke lyder. Der er noget galt. Ej, han er bot. Ja. Nå, en big shield. Hvordan fanden ramte det der ikke, dommer? Kan jeg få var på den eventuelt? Den ramte 105, ramte den ene. Kom til at hoppe det. Der er en anden nok. Jeg har ikke flere skud. Han har 20 HP. Jeg pickaxe ham. Okay. Pickaxe mission. Jeg sidder fast i hans felt. Jeg kan ikke komme op igen. Pickaxe? Yes. Jeg ramte ham 80 hvid. Jeg tænker, så har han jo 20 HP tilbage. Så det er jeg selv med en pickaxe. Godt regn. Ja. Quick mass. Quick mass. Ved det quick mass? Jeg har 100 match i lobbyen. Vi kunne også lave match challenge, hvor at man det man farver i lobbyen, det er så mange match du max må have. Så kan bare sådan en lille note, så skrive, okay, jeg havde 257 stykker 3. Ja, så er det så mange du kun må have. Ah. Jo, sådan det. Det bliver en anden dag. Åh, oh, jeg blev sniped igen, what the fuck? Jeg skulle tage fisken, mand. Okay, jeg er fucking... Skjold. Fucking pose. Ah. De havde lidt mere liv end jeg havde opbedret på dem. I'm playing like a fucking bag of nuts. Sneaker skidt som noget. PG det er den. Jeg går ud fra at han ikke har andet deroppe end RPG. Oh shit. Men det er også nok. Det er rigtigt. Han er... Okay. Jeg skal lige teste noget. Det er science nu, fint. Bruger du mig lige til et science project? Jamen, så nu ligger der der. Kan man godt? Rest, mands mand. Det kan man godt! Ja, ja. Det vidste jeg ikke, man kunne. Plaske. Jeg er en lille hund. Men hvad sker der så? Rømme en badring til væk? Og så søger jeg lige hurtigt. Jeg fik en achievement for det. Nå. For at race en i vandet? Åbenbart. Oh shit. Han kommer ned for first gun, ikke? Jo. Du også skulle reload, så... Ja, og den var der i gang med at reload, så jeg kunne ikke løbe hurtigt nok. Jeg er ikke blevet match. Det var det, jeg havde. Og der er sikkert mange. 30! Ja, yeah, men man kan skyde 4 gange med en shot, men tag ikke, man kan skyde med en pump. Ja. Yeah. Hello? Hej. Jeg er meget tæt på dit hoved. Ja. Okay, ej, det er... What, det er så creepy! Nej, ad! Prøv at gå lidt frem igen. Lidt mere. Ej, meget... Nå, men hvor næsen er du?
dit ansigt er røget af. Okay, hvor vi står der. Okay, så tager jeg lige screenshot. Ej, der tager jeg screenshot, sådan der. Okay, er ikke lige ved mig, han har en shotgun. Fuck. Åh, oh, skjold. Du bare lukker ham ned. Han nok. Kom på mig. Kommer. En af skaldet på skjold. Død. Nice. Du fik også sådan en anden. Yes. Du kommer altid derud med fuld skjold. Undtagen dig, du vil komme ud med... Ja, jeg går godt, at I glemmer. Jeg går godt, at I glemmer. Du vil stå i det der vand der, så vil du bruge noget ting om. Nu er jeg sikkert... Men det er faktisk mærkeligt, at jeg ikke går så meget op i det, fordi... Der er sådan nogle små ting, jeg går rigtig meget op i. Hvis min dyne, den ikke... Hvis jeg kan se sådan den... Sådan... Ude i den ene ende, at den sådan... Stikker lidt op. Hvor den ikke ser sådan naturligt ud. Så bliver jeg sådan helt... Så rejser jeg mig for at ligge lidt ordentligt. Jeg har sådan nogle, men lige ved det her, det er faktisk mærkeligt, at det ikke irriterer mig. Ja. Det burde det gøre, men det gør det ikke. Alligevel, at du bliver... Jamen, også, og hvis jeg lægger mærke til, at... Fuck, du skal godt. Så, tager den der. Hvad så? Jeg skulle sige, hvis jeg lægger mærke til, at min vindues, altså en forhæng på vinduet, at det ikke ruller helt ned, så skal jeg også ordne det, og det var det så ikke lige der. Så jeg skal... Så jeg skulle lige op og fikse mit vindue. Ja, third party. Jeg ved ikke, hvor jeg bygger den, når jeg ikke gør. Åh, RPG'er! Ej, det er sjovt det her. Yep. Jeg får kæmpe fest, ikke? Åh, det er dig. Ja. Ja. Åh, jeg bliver... Okay, så bliver jeg sniped, og så bliver jeg hovedæsset. Åh, hvorfor er der fire hold? Den er faktisk bedre end den grønne, jeg har, så jo tak. Hvad med sådan? Ja, til den grønne pistol, det er lige mig. Heller ikke sådan en der. Den kan jeg godt holde. Nej, men dem skal jeg holde, så nu skal du holde din kæft. Og så skal du lytte til, hvad jeg siger, vil du have sådan en? Jeg lytter nu, Uffe. Den kan ikke markere det lort. Vil du have sådan en, det jeg spørger om? Det vil jeg gerne. Syvende gang lykkens gang, er det ikke som man siger? Ved du hvad? Jeg holder den bare selv, så hvis du kan. Vi er sådan lidt... Nej, vi er lidt forkert. What? Jeg får danset væggen, what the fuck? Ja, lad os bare komme ud af zonen, tænker jeg. Er det både fight? Det er samme skridt som... Der er både mere! Det er mit skin! Det er det. Du er en maniac, Nuffy. Dit skin er en maniac. Ja, han har laser, han nok. Ham med han er ham for 70, 80 skjold og sådan noget. Er det en ace? Nej. Åh, han er et andet hold, okay. Du var. Hvordan? Ja. Yeah. Måske det er det boss også, men derfor kan de jo godt gøre ondt alligevel. Hej Nufi. Jeg troede ikke lige til en bot, vel? Nah, jo, men det var Nage, det var sådan lidt... Det er ikke tættere det som at dø til en... Jo, måske. Ja, det gør det måske. Den er sådan lidt tricky. Vil du bare spamme nades på den måde der? Nej. Er du af at skud? Nå, nej, jeg har den. Ja, jeg har også med den. Ja, tak. Kan du blive underholdet? Nå, jo. Jeg går ud. Det kommer bare til at spamme, eller? En nok. Ja. Ja, ikke nogen skjold, han død. Nice. Ja, det er da voldsomt, det er. Er det dine dem der? Ja, ja. Nice. Åh, skud bagfra. Bagfra, ja. Der er nogle andre, der parkerer på dem også. Ja. Jeg farmer bare lige dem. Jeg er lidt enig, jeg sendte lige brev til dem. Nå, ja, det var smart. Gennem mod dem, bare der. Det skal vi snart. Hvis I siger ikke, at vi er med, vi kan bygge her ved respawn med. Ja, ja, præcis. Hvor er de andre henne? Der sidder nok to over nordvest, og så er der stadig en anden. Hvordan rammer den, når jeg holder turbo-buildingen? Oh my god. Det er træls til det. Det kan man også gøre. En der nok.
Og så er det en medkit også. Skal måske kaste mig ind i midten. How am I alive? Jeg er medkit i dig også. Er det det? Ja. Jeg er 15 år færdig. Ja. Er I mere? Øj! Ja, jeg bliver. Og du bliver der. Ja. Oh shit! This is very scuffed. Nej! Ja, ej. Jeg var lige ude af haden, det kan man ikke se. Det er ikke meget. Kan man ikke se det over? Ej, det var ellers... Det var faktisk sådan noget scrim noget. Hold da kæft, mand. Det var ret sjovt. Ja, det var faktisk meget intenst. Det er en god en at slutte på. Eller, jo, det er det. Det er udmærket. Ja, det er en medkit. Du næsten har haft, og så var... Jeg ved det. Lagde lidt ud der i stormen. Der var faktisk kun en af os, der skulle have haft en medkit der. Ja, yeah, true. Ja. Yeah. Men altså, det tænkte man ikke. Nej, det gør man ikke. Nå. Det går nok. Det var ikke en dårlig en alligevel. Det var faktisk meget skægt. Ja, det var meget skægt. Ikke nogen bots! Ikke nogen bots. For dem har vi godt nok mødt mange af. Hold da kæft. Jeg skulle have haft en af de der to der. Jeg skulle ikke have været nokt. Jeg skulle have haft... Jeg skulle ikke være... Jeg nokkede meget hurtigere. Ja, jeg blev ramt af en RPG. Jeg holdt turbobillet inde. Så får de en RPG igen med min væg. Jeg ved ikke, hvordan fanden de gjorde det. Det var frustrerende.